Det tænker jeg også. Skal vi lige se her, hvad vi har? Ej, nej, hvad sker der? Den er slet ikke seedet. Nej. Den er slet ikke seedet. Hvorfor er Match Gray og Safix mod hinanden i første kamp? Ej, jamen, sådan er den med in-game turnering. Seeder den ikke overhovedet? Det tror jeg ikke. Ej, hvor gange. Du kan være lucky, eller du kan være unlucky. Men vi er nødt til at se den her kamp. Vi er nødt til at se den her kamp. Ja, det er vi. Fordi at jeg tænkte sådan, jamen, den skal vi jo se i finalen alligevel. Match Gray og Safix jo. Ej. Inden vi får, det er Danish Smurf, der vinder. Jeg mener, han spillede Division 7 og så mod Flexingo. Yeah. Det kan godt blive en ordentlig nyser, han får der. Og Safix er altså for allerede foran 1-0, kan jeg se. Men hvorfor må vi ikke se kampen? Hvad skal jeg gøre? Du skal jo klikke ind på den, og så klik, og så tryk. Tryk hvad? Hvorfor er den ikke derfra? Prøv lige at trykke back. Jeg mener, den venter lige lidt. Spectate. Oh. Nede. Nej. Hvad laver du? Og der. Den var der lige før. Spektiv. Ja, den kom nu. Vi er på vej ind, folkens. Yes. Throwback Stadium, prøv at høre, vi har bare taget alle match på. Lev med det. Nå, lad os se her. Den står altså 1-0 til Safix. Uha, men kunne godt blive et her, det tror jeg. Og der blev det. Match Gray, han sætter den ind. Så står der 1-1. Yes. Production, ja, kommer bare lige ind i det. Det er altså to spillere fra toppen af Dansk Rocket League, vi ser her. Det er Safix, der jo spiller for Fisk til daglig. Til daglig, siger jeg, som om det er sådan hans job. hans job. Og Match Gray, der altså spiller for Atsalis. Ikke flip der. Men det blev altså ikke til mere der. Safix, han havde godt styr på næste save der. Men skal vi allerede i gang igen? Kan han nå at få sat den ind? Det kan han, han tager lige Safix off guard der. Jeg er altså helt fortørnet over, at den ikke siger. Jeg er sådan, hvordan tænker spillet nogensinde, at det er godt at sætte to SSL mod hinanden? Hvordan vil du sige det? Nå, på rank? På rank? Ja, også, ja, det kan jeg godt se. Og 1v1 rank så, eller hvad? Nej, ikke nødvendigvis. Bare sådan en gennemsnitsrank. Var vi de første, der opfandt konceptet gennemsnitsrank, eller hvad? Det tror jeg. First movers. Ja. Let's go. Mads er allerede varm igen. Det må man sige. Ja, det er altså Savix, der får lidt på munden her. Ja, det gør han godt nok. Men ja, til dem, der ikke ved det, så er Safix og Match Gray altså nogle af de absolut bedste spillere, vi har i Danmark. Så at de møder hinanden her i runde 1, det er lidt komisk, synes jeg. Det synes vi nok alle sammen. Men til gengæld så er det en god kamp, og så får vi ligesom den væk af vejen. Så kan vi fokusere på nogle andre kampe. Oha, tæt på Safix, han får lavet et lille... jeg kan ikke alle de her udtryk. Jeg kan ikke huske alle de her en udtryk. Det var Match Gray, der prøvede at lave et musty. Match Gray? Var det ikke lige Safix, du kalder et musty for en ved en udtryk? Det var Match Gray, der prøvede at lave musty ind på orange mål. Nå, okay, så det var tidligere, men jeg tænkte på det, der var lige der. Nå. Det var jo et delayed musty, I guess. Ja, altså ærligt, jeg er heller ikke stærk i alle de der, forskellige ting, der er. Men det kan være, vi skal blive det. Så altså mechanics, eller hvad tænker I? Ja, sådan bare hvad de der tricks hedder. Jeg kan ikke huske det simpelthen. Vi ser det jo aldrig i Dansk Rocket League, jo. Nej, man har jo ikke rigtig så meget tid til det, når det er 3v3. Altså tænkt, og især ikke op på Safix og Match Grays niveau omkring SSL, ikke? Altså, der går tingene bare så stærkt, så hvis du skal lave et eller andet sejt eller fedt, så er det eddermame, fordi enten du har nogle teammates, der kan købe dig noget tid, eller også at du bare er sindssygt hurtig. Ja, det er rigtigt. Kan man FF? Altså, det tror jeg godt, man kan. Altså, man kan sige, det er jo ikke fordi, vi giver jer en bøde, hvis I er FF'er. Det kan vi ikke rigtig gøre. Selvfølgelig lidt ærgerligt, hvis I ikke spiller færdig, men altså, det styrer jo egentlig selv, kan man sige. Det ser ikke så godt ud for Safix, det her, hva'? Ej, det ser rigtig skidt ud, mand. Man kan se, at han kom foran 1-0 til at starte med, men det har han da formået at smide fuldstændig over bord. Så er der altså 5-1 til Match Gray her, der er altså stadig halvdelen af kampen tilbage. Det tror jeg godt, jeg ved, hvilken vej vind blæser, og den blæser i blås retning. Okay, Safix. I see you. Hallo, hallo. Shots fired. Shots fired. Er det noget nyt, man kan se i Twitch-chatten? Prøv at kigge på Tyrs navn. Man kan se, han der står watching without video på det der logo.
Ja, det kan jeg også godt se. Okay, så Tyr, han sidder bare og taler ud fra, at han ikke kan se, hvad der foregår. Det er da meget nice. Jeg troede, det var et eller andet sådan Better Twitch TV Frankerface, et eller andet nyt. Men, men det er jo bare helt officielt. Er det? Jeg ved eller det. Eller ingen video. Ja, jeg tror, det er, hvis de ikke har streamet før, maybe. Eller nej. Hvad? Nej, jeg tror, det er, hvis de sidder og kigger på vores stream, men uden at have sådan videoen tændt. På en eller anden måde. Og der får Sandfix sit andet mål. Det gør han. Mens vi sidder og snakker om Twitch-ikoner og alt muligt. Hold kæft, men det er faktisk... Nu har han simpelthen muted i stedet for. Han vil simpelthen ikke høre på vores lækre stemmer. Det var sjovt. Det var lige da Psycho snakkede. Så muted han. Det kan man også se, at han er muted nu. Podcast match. Jamen, nu har han jo skiftet ikon. Hej Roy. Test. Det gik ikke. Åh, et lækkert flik der fra Matt Gray. Det er sådan en, man hurtigt kan få for meget fart på, men han får den helt perfekt hen over Safix, der ellers rigtig nok læser den okay. FF lige så du ikke laver comeback, det kan stadig nås. Altså, man kan jo sige, at der er jo en god kamp her imellem dem, fordi nu er det jo nok ikke forkert at sige, at Matchgray på Atsalis, de er, ligger jo nok lidt til at være favoritterne i sådan selve ligaen. I og med, at de kommer til playoffs her og skal spille om, og hvem der bliver det allerbedste hold, ikke? Så det er jo lidt nu, at man skal lige vise sine individuelle præstationer også, om hvad man kan. Altså, det har været godt for moralen på fisk i hvert fald, hvis Savix han lige steppede op og tog den her, men... Jeg er helt enig. Breezy! Det var en lækker lille breezy der fra Mads Gray. Desværre ikke nogen cigar den her gang, men det kunne godt ligne, det bliver en 7-2 her. Nej, okay, han skyder ikke, han tager den derimod ned. Og spiller det fedt spil. Ja, jeg tror, han vil flex nu. Ja, 100%. Oha, Savix bliver snydt her, men kan han få den ind? Det kan han ikke, for Mads Gray, han har læst den. Altså, man kan sige, at Mads er varm. Nej. Og se. Nej, det er også noget, det her på Savix, han kører en vej eller andet. Oi, godt læst. Oi. Han skal score 4 mål på 20 sekunder. Selv i en 1v1 er det svært. Ja. Det er faktisk helt umuligt. Ja. Altså, ikke helt, men... Ja, Men jeg kan godt forstå, at Savix ikke lever før tid her, fordi hans hold har ligesom smagt på, hvad det vil sige at leave en raketliga-kamp før tid. Så det er klart, han ikke gør det. Ja, det... risikere noget. Nej. Og vi har selvfølgelig glemt at fortælle, at det var sidste mål vinder. Så det er simpelthen Savix, der tager den her. Sagde vi ikke det til at starte med? Nå, ja, det er jo... Nå, men i hvert fald så bliver det altså Match Grade, der tager en sejr her. Og så lad os lige komme ud og se, hvad det betyder for... nu skal jeg også lige... Jeg må godt bare trykke Exit to Main Menu, ikke? Jo. Godt. Jeg kan bare huske, at jeg kom til at leave turneringer tidligere, fordi at den erstatter sådan knappen nede i bunden. Så skal du bare ind i den igen. Så history. Okay. Lad os se her. Okay. Unsettle vandt over Crasher her et andet sted i bracket. Og så har vi Jens Sand og Flashingo og Match Gray eller Skiri. Også en god kamp, men jeg tænker, vi også skal se nogle andre her. Men det er jo kun i den ene ende af bracket. Nå ja, vi er også herover jo. Ja. Det her, det er så ødelagt, prøv at se. Man kan ikke ramme den her. Nå, der. Der skal man trykke. Ja, den er sådan lidt broken, den der. Hvem har vi herover? Der har vi Jepsi Depsi. Hydros også. Just Hydros, John Locke. Og hvem var det? Det er Aki simpelthen, der er slået ud af John Locke. Pixon har slået Ravni ud. Og Tempo han er også med. Men skal vi lige prøve at kigge den her kamp måske i Hydros og John Locke og se, hvad der sker her? Ja da. Det er godt, du er med, Danny Smurf. Det er godt, du er med. Hvilken division spillede Fischenko i? Er det ikke 4 eller 3? 3, tror jeg. Ja. Ej, jeg tror, det er 4. Var det 4? Jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fald 2-0 til Hydros lige nu over John Locke. Og de kunne også godt blive 3-0 her. Rigtig, rigtig fint mål af ham. Lille air dribble der. Ikke super meget at gøre for John Locke. Den er svær at gå imod den der. Er det rigtigt? Division 4? Ja, det var Division 4. Hvad hedder det? John Locke? Er det en, vi kender? Eller er det sådan... Er det bare en, der er kommet inden for højre? Ikke umiddelbart. Så skulle det være en,
Ej, så skulle det være en, der har skiftet navn i hvert fald. Ja, men det... Han er fra Ål, eller hvad der står der? Jeg er ikke helt sikker på, hvem der er. Okay, altså Hitlers, han har airdribbles på samlebånd her. Det er imponerende, det der. Han har styr på det. Han var faktisk en af dem, der gik ud, der udgik. Hvis jeg ikke tager helt fejl, han spillede jo på... hvad hed de? Gjorde han det? Ja, det gjorde han. Sammen med Savok og dem. Og Det kan jeg simpelthen ikke huske lige nu. Og var det han spillede på MMO. Det kan godt være, ja. Ja, det er rigtigt. MMO, ja. Og det var jo et division... Division 2 hold. To hold, som udgik, ja. Det er rigtigt. Yes. Han spillede sammen med Savok, Tix og Oblivion. Det er rigtigt. Det var sådan, det var. Nå, ja. Kom igen, Savix. Lidt ærgerligt, vi ikke kan se rangene på folk. Ja, det havde faktisk været... Han er tændt på SSL eller deroppe af, men John Locke er ingen idé. Altså, hvis han er guld eller sådan noget, så er det sådan lidt. Nej, det er rigtigt. Det kan man ikke vide. Jeg har stadig... Jeg fatter intet af, at den sætter matchscreen mod Savix i første kamp. Nej, det er lidt underligt. Det er sådan lidt pepega, men det er nu engang systemet. Og så man kan man være heldig eller uheldig. Man kan vel ikke engang komme ind og seed kampen? Nej, umiddelbart. Nej, det ved jeg ikke. Det kan du ikke. Eller turneringen eller. Hvilken div spiller Hydros i tabte 6-1? Jamen, han spillede i Division 2, før hans hold udgik. Han spillede på det hold, der hed MMO. Men de kunne ikke få det til at fungere, umiddelbart. Så de måtte, de måtte udgå fra ligaen. Hvilket... Vi lige kan hilse og sige, at man ikke kommer til at kunne gøre på samme måde næste sæson. Der kommer til at være nogle foranstaltninger, der gør, at hvis man udgår, så kommer der til at være en straf af en art. Fordi det besværligt gør tingene ret meget for os, når man bare lever en turnering på den måde, eller en liga, ikke? Ja, det sender jo også lidt et ærgerligt signal, både for... Altså for også på de spillere, men også sådan for de spillere i forhold til de andre spillere. Ja. Det er ikke super fedt, at når man har committet sig til en sæson, at man så ikke spiller den færdig. Nej, men mens I sidder og snakker alle mulige alvorlige ting, så har John Locke altså scoret to gange. Ja. Comeback. Don't call it a comeback. Men comeback. Det har jeg heller ikke sagt. Jeg siger bare, at han har scoret to gange. Men altså, Fus, jeg vil også gerne lige sige, du tror jo, at Aki han løber afsted med sejren her. Det har jeg aldrig. Det blev det altså ikke. Jo, har jeg det? Det synes jeg også, du sagde. Og okay. Jeg ved ikke, om vi bare skal kalde det Caster Curse for at være lidt sød med dig, men du havde i hvert fald ikke ret. Jeg synes ikke, jeg skal have den hængende på mig. Det var sagt i spøj. Ja, nu kommer han. Ja, vi ved godt alle sammen, du er en lille Aki fanboy. Jeg kan godt lide Aki, det er slet ikke det. Måske Hydros kan conteste lidt, det går i hvert fald godt for ham indtil videre her. Ja, det går slet ikke dårligt. Det er noget af en frostbil, han har kørende der, John Locke, må man sige. Ja. Ice cold killer. Fuldstændig. Uha, får jeg altså også taget den for Hydros der. Måske han kan få et fint bump der. Det er faktisk meget godt, der burde han have okay tid her. Skal bare have... Nej, han misser simpelthen John Locke. Det er John Bad Luck lige nu i hvert fald. Det var ikke super heldigt, det der. Uha, nu kommer Hydros altså. Ja, der er ikke meget at gøre. Det er farligt. Okay, styling. Sådan lækker flip reset der. Uff, prøv lige at se, vi får lov til at se det der. Bum. Fatter engang, han får det. Og så lige med en musky der. Hvordan får en flip reset der? Nej, han rammer jo ikke engang med baglige. Prøv at høre, det her, det vil jeg sige, ikke? At få flip resets med Octane, det er broken. Altså, det er broken. 100. Det er alt 100. For nemt. Det er alt for nemt at få flip resets med Octane. Der er, du kan stå som defender, og du tænker, det der, det var aldrig nogensinde et flip reset. Men fordi at Octane, den er så lille, så er det så nemt at få de fire hjul og det gyldne punkt til at ramme. Det er så nemt at ramme det punkt. Og det er simpelthen, jeg synes faktisk, det burde nerfes. Jeg synes helt legit, at Octane skulle nerfes på den måde. Det skulle ikke være så nemt. Men jo så 30 gange nemmere end Octane. Det var præcist. Og det er den bare ikke. Altså, nu tænker jeg, om du dækker lidt over din manglende flip resets med din breakout. Nej, prøv at høre. Jeg kan gå ind med en Octane og gøre det consistently næsten hver gang. Og I har set mig spille.
Jeg er ikke god til det. Jeg kan gøre det en gang per fuldmåne. Men med Octane, der er det legit bare easy fragaronis. Jeg kan godt lide, hvor ærlig du er omkring det. Jamen, jeg er ærlig, fordi det er min oprigtige holdning. Jeg synes seriøst, det er broken. Jeg synes, det er, sindssygt, hvor nemt det er. Og det er ikke nemmere med Octane. Det er en løgn. Det er nemmere med... Jo, med undskyld, med Dominus. Det er ikke nemmere med Dominus. Jeg føler virkelig, det er sådan en betændt debat, det her. Fordi der er virkelig mange sådan meninger og andre folk, der spiller Octane, der måske synes, de har mere styr på det og alt muligt. Det, der er gang i chatten. Det er godt. Men, okay, nu skriver Melby, biler som for eksempel Fennec, Breakout og Dominus er så meget nemmere at få... jeg tænker, du mener flip-udsæt på. Jeg har det som om folk, de spiller sådan seje. Men hvad mener du? Altså, de tre har jo ikke den samme hitbox, så det kan jeg ikke lige helt se. Jamen, det er stadig, men det er stadig lange biler, ikke? Det er ikke Fennec'en. Den har den samme hitbox som Octane. Ja, okay, den måske ikke lige Fennec'en. Jeg ved det ikke. Det, man må også godt være uenig med mig. Det er bare min holdning. Altså, hitbox er en ting. Noget andet er jo, hvordan bilen sådan fysisk ser ud. Altså, ja. Jeg ved det ikke. Jeg føler, det ser ud til at være nemmere. Også når man, når man spiller, hvor det, jeg synes, langt oftere du ser Octane-spillere få sådan nemme flip resets, end du ser andre gøre det. Der er aldrig rigtig tvivl. Men det er også det, jeg mener. Okay, man skal også forstå mig ret. Det handler mere om sådan, at man er aldrig i tvivl om, når en Dominus og når en Breakout har fået et flip reset. Men med Octane, der ser det bare helt broken ud. Ja, den vil jeg give dig. Den vil jeg give dig. Det har du ret i. Det ligner bare ikke, at de får det flip reset, som de så har fået. Og det er sådan, det tilter bare en, synes jeg. Fordi man er sådan, det der, det har aldrig været flip reset. Og så er det der alligevel. Så skift bil. No. Ja, jeg prøvede faktisk at spille med Breakout her forleden. Jeg nåede to kampe, så tænkte jeg, nej. Jeg tænkte, hvorfor svandt alle mine mechanics hen? Hvor ja. Alle dem, der er, nemlig. Ej, det skulle ikke, fordi jeg selv har mange mechanics her. Så det skal I ikke være ked af. Ambassadør for Breakout, det burde jeg være. Det burde jeg virkelig være. Breakout, er det ikke det der Atari Breakout, det der boldespil? Det fatter jeg ikke. Okay. Det er alt for gammelt. Det er fordi, der er et meget, meget gammelt spil, der hedder Atari Breakout. Som sådan en af de der spil med sådan en paddle og så en bold, og så skal du clear sådan nogle klodser. Okay. I skal ikke sige, at I har hørt om sådan en slags spil. Nej, det skal jeg heller ikke sige, at jeg ikke har, men... Er det for sygt? Godt map selection. Ja, altså, I har scoret et mål hver, så det er da meget fint. Det går meget godt. Men altså, ærligt, jeg kiggede ikke på, hvilke arenas, der var med. Jeg tænkte ikke, at de her gøjler-arena med. Jeg tænkte sådan, at det var nogen, man kunne ligesom tilvælge. Næste gang, så er det bare Bas, der skal lave den her turnering. Hun har vist mere styr på det. Ja, det er rigtigt. Det kunne vi jo egentlig også godt have gjort. Altså, nej, ikke rigtigt. Så skulle du i hvert fald streame det på Twitch fra Discord. Nå, er det rigtigt. Det er det, der er problemet. Det har været noget rod. Ja. Hej, Multi. Men jeg kan godt lide lidt det her, fordi nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at begge spillere er ret gode spillere. Og det er bare lidt sværere for dem at lave nogle fede mål. Sådan, altså... air dribbles og sådan noget, uden at man har sådan vanvittige skills til det, fordi du kan ikke bare skubbe bolden over hjørnet, og så køre den hele vejen rundt, og så ind i målet. Hvem taler du om? Altså de her to spillere? Ja. Kender du ham den ene? Ja, altså det er Minke. Nå, er det Minke? Ja. Hvorfor hedder han Janse Sand? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald... Okay. Men i hvert fald, så altså nu så de, du er bare nødt til at lægge noget andet for dagen. Du er nødt til at kunne outplay dine modstandere her med det map her. Det er ikke bare, ja, som sagt lige før, altså at skubbe bolden rundt i hjørnet og være heldig på, at modstanderen fucker op, så du kan skubbe den ind over målet. Nej, altså, det er rigtigt. Du er nødt til at kunne lave et eller andet. Mm. Ja, et eller andet skal man jo gøre for at gå mål, kan man sige.
Men, ja. Men ja, du har ret, men det giver måske også mulighed for nogle andre mekaniske muligheder. Ja, i og med, at du ligesom kan køre bag om målet, og man kan sådan... Nu ved jeg godt, det er en ved en, så det kommer vi nok ikke til at se her, men hvis man spiller 3 mod 3 på det her map, så giver det bare nogle helt andre muligheder for at lave passing plays og alt muligt, og hvad der ellers findes. Ja, det var ikke skide godt, det der. Så kommer der mål i anden ende. Ja. Og så 3-2 til... Det ser jo lidt komisk ud, det der. Ja, det var ærgerligt, det der. Tak fordi du måtte være med. Tak fordi du ville være med, Dennis Murphy. Altid en fornøjelse. Ja. Dejligt at have lidt flere med, altså sådan, hvor det ikke kun er topspillerne og sådan noget, men at se lidt fra dem, der måske ikke ligger i de allerhøjeste rank, og se, at de har også lyst til at være med i det her, og tage deres chance for at måske være heldig med nogen med bracket. Jeg tænker altså, da også, at det er planen, sådan, at vi på et tidspunkt, på et eller andet tidspunkt i en eller anden sæson, på en eller anden måde sådan udvider med nogle flere sådan, ikke gøjler-events, Men ligesom sådan laver en dag, hvor der er nogle andre turneringer og sådan noget. Måske noget, hvor man både spiller 1v1 og 2v2 og har lidt sjov med det. Det kunne i hvert fald være ret fedt sådan, at lave nogle forskellige sådan custom events på den måde. Jeg er helt enig. Ja, det er sådan lidt, når man laver sådan en in-game turnering her, gutter, så er det randomized, hvem man kommer imod. Og nogle er heldige, nogle er knap så heldige. Det er ikke noget, vi styrer. Det er noget, spillet sætter op for os. Så skal vi jo selvfølgelig lave en turnering uden for Rocket League og alt muligt, men det ved vi jo godt, hvor tidskrævende det kan være. Det er altså sådan her, det bliver lige nu, og gør det jo også kun for hyggen. Der er ikke... Savix var uheldig. Så meget mere i det. Ja, det var han. Det var han. Kommer der flere ones turnings? Måske en dag. Ja. Den her kamp her, den kan gå begge veje nu, føler jeg. Ja, 100%. Altså, nu er Laski lige kommet helt tilbage her, og at Minke fører 3-1, så. Ja. Og så nu tager han fører nu, Laski. Altså, 4-3 lige pludselig. Det er ikke et comeback. Ja, det er meget godt at komme tilbage her. Men jeg synes også, at Minke han har gjort det godt. Jeg troede faktisk ikke, han ville kunne spille op mod Laski på den her måde. Nå. Ej, det synes jeg er synd sagt. Jeg synes da bestemt, at de er meget ligeværdige. Det kan godt være. Jeg synes bare oftest, jeg har set Laskiri sådan. Jeg føler ikke, jeg har så meget sådan data på Minke sådan. Nej, det kan du have ret i. Så det kan sagtens være. Jeg er bare ikke sådan. Jeg er bare ikke klar over det på en eller anden måde. Hvad er Minke? Er han GC1 eller et eller andet? Hvor er det, han ligger han? Nej, han er i hvert fald. Ja. Altså han er i hvert fald ramt af den 1900, så. Nå, okay. Ja, altså, han har niveauet, men han har ikke været meget med i turneringer og sådan noget. Laskier er vel også omkring 19-2K, er han ikke? Jo, det skulle jeg mene. Sådan plus minus. 2K på en god dag, måske. Ja, det er måske også. Det er jo også en af dem, vi kommer til at se i morgen. Det er det, ja. Han spiller jo for Survey Ham Dockers, som jo endte med at komme på tredje pladsen. Hvis jeg husker eller var det tredje pladsen? Eller var det fjerde pladsen? Ja, fjerde pladsen. Ja, fjerde pladsen, det mener jeg også. Ja, okay. Så de sidste seed, så de skal altså spille mod Atsalis i første kamp på stream i morgen. Det vil sige klokken 17, folkens. Det kan I godt lige skrive jer bag øret. Vi går live allerede klokken 17, og det var 17 i morgen. Med playoffs i Division 1, og det gør vi altså for, at vi kan nå det hele. Simpelthen. Yes. Ja, der kommer til at være hele 6 kampe i morgen, og det bliver en brandvarm dag med masser af godt Rocket League content. Ja, det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Klokken 17 skal du til Manchester City. Ærgerligt, at du er nødt til at gå glip af den kamp, så. Ja, helt enig. Det var godt nok ærgerligt, at du er nødt til at skippe fodbolden der. Altså, det skal han jo ikke. Det er bare en anden slags fodbold, han skal se. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, du ser jo stadigvæk en bold. Du ser jo stadigvæk en bold. Sige. Øj, der er en god kamp her. Lad os lige se den. Hvad står den her? Uff, 6-2. Pixar. Står den 6-2? Hvordan kan du se det? Det er Basta alt for hurtigt. Hun kender bare alt det der. Hvad mener du? Ja, hvordan kan du se det? Du kan jo se. Der står 6-4. Jeg synes, der stod, okay, der stod men P, det gjorde... der stod P og T. Der stod ikke nogen tal, ud fra hvor jeg kiggede på. Jeg kunne heller ikke se, hvor du så det. Nå, jeg ved ikke, om det var... Men du,
Jeg ved ikke, om det er mig, der var hurtigst, eller hvad? Nej, for den stod også 6-4. Så den har, ja, altså, men der kunne lige nå at gå lidt, før den, vi kommer ind. Ja, det må den er lidt bagud med den der scoreboard der. Men i hvert fald målrig kamp. Der er kun gået 2 minutter, og den står 6-4 til tempo. Og så vaske ikke det topbrag, det her. Det er altså også to spillere igen fra absolut øverste hylde på den danske scene. Og pixerne, hold da op. Jeg er tæt på at gå ind med tempo. Han får den altså væk. Tempo er altså også en undervurderet perle. En uslebende diamant, synes jeg. Det er... Jeg glæder mig godt nok til at se, hvad han kommer til at kunne udrette i fremtiden. Ja. Helt enig. Altså nu løb han jo afsted med sejren af sådan, der var sådan en map, sådan et workshop map på Steam, som han faktisk løb afsted med sejren og vandt. Jeg tror, det var 11.000 kroner, han vandt. Det var jo ikke bare sejren, altså. Han fik jo verdensrekord på mappet. Ja, lige præcis. Ja. Det var jo fuldstændig vanvittige mechanics, man skal have for at gøre det. Og hvad var det? 6 minutter og 50 sekunder, sådan han fløj rundt i... Absolut næsten pixel perfect. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det var ret sejt. Jeg vil gerne høre, hvor mange gange han har gennemgået det map. Om det er bare first try, world record, eller om det har været det virkelig, virkelig hardcore træning. Oh, det er jo bare for lige at sådan, du ved, sætte ekstremerne. Altså ja. Sådan, om det er first try, eller om det er en millionende forsøg. Jeg tror, vi er tættere på en millionende forsøg end første forsøg. Jeg brugte hele min påskeferie dag ind og dag ud. Okay, han grindede det. Han grindede det, og det skal man jo også. Altså, der er ikke nogen, der går ud og får en verdensrekord på første forsøg. Så er man nede og med vanvittig, men det er jo grinden, der tæller. Ja, det er også fuldt fortjent. Hvorfor er du hans nu? Fuldt fortjent er tempo, der er. Hold da op. Ja, ej, altså helt enig. Altså, man skal jo fra 20 timer til 70 på næsten. Oh, shit. Hold da op. Altså, man kan sige, nu kan du... Altså, det har jo virkelig også betalt sig, de timer, du har lagt i det. Når du alligevel går ud fra elsker Rocket League så meget, at du alligevel spiller det. Måske godt nok her spiller du lidt mere, end hvad du ellers ville gøre, men prøv at se, hvad du også har fået ud af det. Altså, verdens bedste til det map. Der er lige en, der spørger i chatten, om vi kun streamer det her bracket, og så 2 promotion-kampe, og så stopper stream. Ja, det gør vi, men vi streamer også i morgen. Og der er altså 6 kampe på programmet, Vaberen. Så der skal du være her fra klokken 5 af klokken 17. Der starter vi altså det den store bukkebruset. Det er i morgen med 6 kampe. Og hvem, vi finder ud af, hvem der tager Raketligaen sæson 1. Præcis. Ja, det er mega spændende. Men det er jo ikke bare den her 1v1 turnering og 2 promotion relegation kampe. Nej, vi har jo også giveaways i gang. Det er rigtigt, det er den kan vi godt lide. Vi har en giveaway i gang på Twitteren, og der skal jeg godt lige løfte sløret for, at I godt lige må gå derind og tjekke det opslag ud, sådan at I har muligheden for at vinde et Razer headset. Et Razer Black Shark V2 Pro headset. Nå, det var det, der hed. Ja, okay. Yes. Åh, oh, okay. Tempo, det var lækkert, det der. Man bliver helt sådan vild, ikke? Rolig bas. Men, det er jo rolig. Ej, men prøv lige se. Man har lækkert. Jo talent. Det var lækkert, man har jo talent. Jeg er helt enig. Jeg er på efterskole, vi har sådan noget beach håndbold, hvor jeg er dommer. Så jeg kan måske være med fra start, men muligvis først senere. Helt i orden. Vi vil glæde os til, at du kommer. Men igen. Hop ind på Twitter og så deltag der. Man skal like Raketligaen og gerne også Razer, og så skal man følge Raketligaen og Razer, like opslaget og retweet opslaget. Og så trækker vi vinderen lige her på streamen, når vi engang er færdige i dag. Så det er altså senere i dag, folkens, så der er ikke lang tid til, så I kan stadig nå at være med. Gør det, som Bas lige sagde, og så er det altså senere på dagen, vi trækker lod. Kæmpe fornøjelse. Lige det er altså Pixen, vi må sige farvel til der. Så har vi Jepsi Depsi og Tempo mod Prometheus Borg. Og lad os give det. Der står den altså 3-5 her. Hvem er det? Prometheus Borg? Godt spørgsmål. Aner det ikke. Er det sådan en kadev eller sådan noget? er det ikke? Det kan godt være. Ja, så vi så ham jo i chatten, og han har været awfully quiet, har han ikke? Åh, det har han faktisk lidt. Kunne det ikke godt være ham?
Lad os lige se. Kan vi... Jorsen. Okay. Jorsen, okay. Er det Jorsen? Okay. Det kunne det godt være. Ja, det kan jeg se. Sådan, det kan kun være Jorsen, det der. Jeg vil gerne lige sige, at Cowgirl har lige postet linket til Twitteren, hvor du kan være med i lodtrækning om Razer Blackshark V2 headset. Lækkert, lækkert. Den er over den kamp, den ser i hvert fald ikke super godt ud her for Jorsen. Hvad er det for en, hvad er det for en racer, du kan vinde, hvis du vinder den her turnering, Bas? Jamen, det er jo en racer mus, der hedder Viper Ultimate, som er wireless. Okay. Den er altså trådløs, gutterne, og der følger selvfølgelig sådan en oplader ting med. Så yes, den er altså brandvarm, light, hvad kalder de den? Lightweight, og sådan, jeg kunne ikke lige huske, hvad vægt hed åbenbart på ens. men det er altså en lightweight, den vejer kun 74 gram. Ja, det er altså næsten ingenting. Det er næsten lige så meget som, som jeg... Nej, det ved jeg ikke, hvor jeg vil hen med det der, faktisk. Ej, det, nej, det ved jeg heller ikke. Jeg havde håbet, der kom et eller andet til mig, sådan noget sjovt. Det gjorde der ikke. Desværre, kom igen. Jeg kan jo ikke gøre det hver gang. Nogle gange så starter man på en sætning og håber på, at slutningen den kommer på et eller andet tidspunkt. Det er altså ikke altid, det er så rigtigt. Det er så rigtigt. Man får startet et eller andet, så må man håbe, det går godt. Nogle gange så gør det ikke. Nogle gange så går det lidt bedre. Ja. Jamen gutter, prøv at høre. Så går I bare op på cyklen lige nu, og så cykler I til den nærmeste Elgiganten, og så køber I et headset. Den har lukket på nuværende tidspunkt, tror jeg, men Elgiganten er sgu... Og det er lørdag. Ja, jamen, altså, man kan jo købe være. På deres hjemmeside også. Oh, ja, man kan selvfølgelig købe på deres det hjemmeside. Det kan man også inde på Razers hjemmeside, så... True. Det kan I godt lige... Det kan I få tiden til at gå med, hvis I allerede er smidt ud af turneringen, så er I der jo ikke mulighed for at vinde en mus længere, men selvfølgelig stadigvæk et headset. Så ja, det kan I jo gøre nu. Så kan du også købe et Razer keyboard nu, når jeg er i gang, og måske et webcam, hvad har vi ellers, en musemod, dem er der også mange af, både med uden RGB og med RGB og hele smadret, det findes også. Og du har lavet din hund spise dit headset, Vavon, det er ikke, det er ikke god hundemad, tror jeg. det skal de gerne holde sig fra, de kræg. Her er Jorsen. Det ligner altså, at Lesky har rimelig godt styr på Jorsen her. Det kunne også godt blive 10-4 her, det tror jeg også. 10-4. Giv mig 10-4, gutter. Ikke så glad her, Jorsen. Men det er jo også en... altså, jamen, det er high stakes, det her. Der er noget på spil, jo. Ja, hvad er det, Jorsen? Er det er Odense? Razer mus. Jorsen spiller for Odense, ikke? Jo. Den har et remmen og en af ørepuderne, så det er ret dødt. Ja, det lyder ikke sådan vanvittigt sjovt. Det kunne lige være fedt, hvis... Så er det jo vist nok også på tide at købe nyt. Ja, det tænker jeg også. Det var fedt, hvis du lige sådan havde det... Åh, det var flot mål der, Jorsen. Okay. Det var fedt, hvis du havde det der sådan listening without audio-symbol, fordi at du lige sidder og snakkede med dit headset, hvor du blev spist. Åh, det var et godt mål, det der, Jorsen. Det må man give ham. Måske, altså, det kan nås endnu med et comeback, men han er dravlt, mand. Må se, at som lader skier i, så det bliver svært. Nej, det gør han. Ja. Hvad gør han her? Den er svær. Det er altså en god 50. Odense e-sport, det er jo en af dem, der bare fik lov til at blive i Division 1, var det ikke? Jo. De er ikke med i player. Ja. Ja. Sammen med... Det er jo faktisk kun lige under, så på en femte plads. Ja, det mente jeg nok. Sammen med Flames Old Boys. Og hvad var det sidste? Var der et sidste? Så, Polle Esborn. Nej, Polle Esborn, Polle. Ja, Polle. Fisk, det er nummer 3, altså. Ja. Og så var det... I player. Det er rigtigt. Og så var det SMH og 3.5 Men, som er i relegation. Yes. Lige præcis. Relegation. Yes. Okay, så bliver du lige svensk der. Hvorfor kalder I mig Jorsen? Undskyld, Prometheus Borg. Det beklager vi, Prometheus Borg. Hahaha. 10-6. 15 sekunder igen. Jeg skier heroppe på et flip-reset. Man kan også se, når de begynder at line op til et eller andet. Så er med om at holde tungen lige i munden. Vi skal også huske, at Lasse Givi, han er altså også mus og keyboard. Det er rigtigt. Det kan være, at han skal bruge for en ny mus. Han vil gerne kunne show off på sit eget mål, maybe. Der går den ned.
hurtigt ud med os, hvis vi kan få lov. Det må vi ikke. Nej. Ikke. Er ikke Jorsen? Hvorfor? Hvem er det så? Hvorfor sidder alle og siger Jorsen så? Bliver vi trollet her i chatten? Bliver vi trollet af hvis chatten? Det er Kadeo, ikke? Så vinder jeg livet. Okay. Lad os lige se, om vi kan nå her i Epsi-Depsi mod Tempo. Men alligevel, at du har kaldt ham Jorsen hele vejen gennem gamet. Ja, det har I da også. jo, men du siger, du vinder livet, fordi du callede, at det var Kadeo, men alligevel har du kaldt ham Jorsen. Ja, men det var bare en gæt jo. Jeg havde det som om, at så var I andre sådan, nej, det er det ikke, det er Jorsen. Jeg ved det ikke, hvem det er. Okay, men hvem var det så, Leskiri? Sig lige, hvem det var. Altså, i stedet for det der, nej, det er ikke ham. Okay, hvem er det så? Vi bliver bare trollet for mig. Og hvis du siger, ah, men det er Prometheus Borg, så er du bandet herfra. Ja, lige præcis, Aki. Det hørte vi alle sammen. Ja, det er også godt, at jeg håber, at Cowgirl har klippet det, eller nogen af jer andre har klippet det. Og ellers så finder vi det. Jeg lover jer for, at jeg finder det. Okay, Aki, det var fordi, du var ved at begynde at... Hold på den til det var fordi, Aki var ved at begynde at græde jo i chatten jo. Jeg var nødt til at redde den jo. Altså, jeg sad jo og lavede sjov, og så var han jo, altså, legit. Der var jo tårer i chatten jo, så var jeg nødt til at sige noget andet. Det er godt, Aki. Ja, du må gerne sende det til mig. Så kan vi holde fuldt op på det til evig tid. Men jeg håber da på et eller andet tidspunkt, at du får grindet dig til, at det er dig, der er the king of 1v1. Jeg er lidt træt af, at der stadig ikke er en update på, hvem Prometheus Borg er. Hvad er det for et navn? Der må være nogen, der er venner med ham. Borg? Er jeg den eneste, der synes, det lyder sådan lidt... De ved ikke, out of this world-agtigt, eller sådan noget. Jamen, Prometheus er jo også den der alien-film der. Er det det? Nå, ja, okay. Hvor de er på et eller andet rumskib ude i... Jeg har EM på Discord. Nå, det er på grund af det klip der, jeg troede... At... Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg troede. Hvad hedder det? Jamen, hvem fanden kan det være? Ja, det ved jeg ikke. Altså, hvem kan det være? Jeg tror ikke, det er Borg. Altså, ham vi har lavet turnering med tidligere. Jeg tror, det er en Transformers. Også det. Jamen, jeg ved ikke, det kunne være... Det er en, der har skiftet navn. Og han tabte til at skyde. I don't know. Det kunne godt være Kadeo. Jeg tror ikke, Kadeo har grindet. Chris eller Mousy? Chris eller Mousy? Ja, det kunne, altså, det kunne det godt. Jeg har set Mousy stream der, når han spiller en. Han er rimelig god til det. Men ikke bedre end... end der skyde. Ej, det synes jeg også. Altså, hvis det var ham, så nej, så var det... Man kan godt spørgsmål, I don't know. Men i hvert fald, Tempo foran her, 5-3. Jepsi Depsi kæmper en brav kamp. Og har kun 45 sekunder til at gøre godt med at lave et comeback her. Og nå den eventuelle finale her, hvor det altså er Laskiri, der venter i den ene side. Kunne meget vel gå hen og blive en finale her mellem Laskiri og Tempo. Kunne det ikke godt det? Nej, hvor er det virkelig flot, det der. Ej. Hvordan? What? Ej, slap af. Ved I hvad? Jeg har lyst til at lave flere NV1-turneringer, hvor vi decideret... Vi laver Rocket League NV1 Invitational, hvor vi inviterer HP og de andre gutter her, som er gode, til virkelig en høj kvalitets NV1-turnering. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig sjovt. Det kunne være sindssygt fedt. Ej, det kunne være sindssygt. Det er vi nødt til. Tempo er jo også bare... Altså, han har jo livs lige nu. Det er så sjovt. Han har været sjovt. Rocket League en vin sæson 1. Ej, så meget tid. Så meget er det heller ikke værd. Nå, aldrig. Sådan skal man ikke tænke på det, Danish. Jeg ved, du har sagt, at du har det sjovt. Og det synes jeg, du skal holde fast i. Lige meget hvilket niveau. Ja. Altså... Tror du vinder over det her niveau? Altså, jeg gør det i hvert fald slet ikke. Skal vi også sidde og kigge på RLCS-broadcasten og sige, ej, vi laver aldrig så god en turnering. Så vi kan lige så godt holde op. Vi har været der. Ja, det var helt klart det her niveau, jeg har været på. Det var også dengang, at Diaz, det var GC, ikke? Ja, true. Det var dengang, Fusang kunne være med.
Og så, altså, ikke, jeg var ikke engang, så langt. Nej, jeg kan huske, den gang der var den der, husk du var med i sådan en, en turnering faktisk, hvor I spillede, jeg tror det var semifinalen i Aalborg. Ja. Og jeg, på en eller anden måde, så har jeg stået lige ved siden af Ronicky der. Og jeg anede ikke, hvem han var, eller noget som helst. Og jeg var kun lige kommet ind i Rocket League gamet. Altså, jeg var kun lige startet på at spille igen. Og dengang, der var du allerede sådan, du ved, helt spillet med de, mod og med de bedste i Danmark. Shit, man. Det var jo tilbage i 2018, tror jeg, det var, eller sådan noget. Ja, altså, virkelig du op og kaster, er du endnu? Mig? Ja. Ja. Fedt. Sejt. Jeg har sådan et Helsinki-bord, så det er meget nice. Men jeg er faktisk nødt til at tage sko på, fordi jeg får lidt ondt i hælene. Okay. Det kommer altså til at passe meget godt tidsmæssigt, det her, folkens. Vi er lige ved at være klar til finalen, hvor det altså bliver Last Skiri mod Tempo, hvor vi skal finde vinder af den her Razer Viper Ultimate Move, som vi altså sat på højkant her til en lille spontan invinturnering, men der er ikke, altså man kan ikke være i tvivl om, at det er højt niveau, vi har kørende her i finalen, og også i turneringen hele vejen igennem, men bestemt her i finalen. Altså Tempo og Laskiri, han har været ude i chatten og siger, at han nok får tæv her af Tempo. Nu må vi se, altså Laskiri, du har også spillet godt, alt kan ske, men det er rigtigt, Tempo, han er virkelig, virkelig varm her. Han er brandvarm i dag. Der står der, du kan trykke spekt. Ja, men den forsvandt igen. Nå. Den troller sammen. Der kom den. Yes. Vi kører ind. Vi må snipe den. Spin. Vi får et bob på dig, Jorton. Ej, det er bare for sjov. Rolig. Den er allerede i gang her. Der står faktisk 1-0 til Laskiri. Oj. Er du? Ja, det starter godt ud for Laskiri her, og den ligger noget for dagen her. Forsøger sig lidt med noget free reset, men jeg ved ikke, hvor han var på vej hen med den der andet end backboardet. Jeg voter en uafgjort. Nå! Nå, den, der staver... gjort... Nej, hvordan er den af? Den der staver... skriver D i gjort, han skal have sin ældsmor. Ja, lige præcis. Okay, den har jeg aldrig hørt før. Har du hørt den? Ej, okay, Laskiri. Laskiri, han kommer varm ind i det her matchup, synes jeg. Det er faktisk rigtig fint lille... Hvad kalder man egentlig den der? Den er sådan ret simpel. Er det bare et flick? Diagonal flick. Det er bare et flick, ja. True, diagonal flick. Bruger Netto-mus lige nu, der har ligget en kasse i 3 år. Okay. Altså, den er ikke dårligere, at den har ligget en kasse, men en Netto-mus, det er... det er lige før han savede den. Nej. Tempo, han var lige ved at blive cocky der. Jeg er bare glad for, at du ikke har kaldt det en EDB-mus. Ja. Datamat-mus. Skal jeg lige have min EDB-maskine? Men reduceringen for også... Tempo? Det er jo også gammel nok til, at på folkeskolen, der havde vi et EDB-lokale. Ja, fuldstændig. Det var jo legende. Når man fik lov til at gå derind og sidde på alle de der gratis sider, der spille alle de flashspil og sådan noget. Lad os skive lige livs her, eller hvad sker der? Prøv lige at se det her. Altså, jeg forstår ikke det udtryk der. Er det mig, der er blevet boomer nu, og jer, der er blevet woke? Det er basically et udtryk, der kommer fra CS, og der bruger man det rigtig meget, når nogen laver et godt play. Det betyder sådan, du skal forestille dig, at en siger, du har dit livskamp. Så siger man bare, han har livs. Og det er sådan, det er sådan lidt tarveligt, ikke? Fordi det er sådan lidt... Det kan både være en god ting, men det kan også være en nedladende ting, fordi det er sådan lidt... Ej, du har liv, sådan, du er normalt ikke så god der. Sådan, du var heldig, at du var så god. Ja. Men det kan også være sådan lidt... Han havde virkelig livs, altså sådan, han var virkelig sindssygt god. Så det kan både lidt være en god og en dårlig ting. Ja, okay. Det er sådan det, jeg kalder peak. Ja, det siger vi nok peaker. Med i Rocket League. Der siger vi, at han peaker, ikke? Jo. Peak performance. Husk også i det B-lokale, at Mujaffa spillede. Mujaffa spillede! Ej. Den var faktisk der. Hvis han lige havde fået, hvis han havde fået den ordentlige mosti der, hvor den lige havde trillet af ham, så havde det været, så havde det været rigtig, rigtig lækkert mål lige oppe i hjørnet, tror jeg. Okay, altså, lad os skrive fortsætte. Jeg synes lidt, hvad skete der for Tempo her? Han mistede farten. Aha. Jeg ved ikke, om han jeg ved ikke, om han undervurderer, lad os skrive. Jeg kan godt lide det. Han mistede farten. Haha. Ha. Ja. Hey, forstod I den? I er med på den, ikke? Så kan du sige, at du er den anden bedste i turneringen. Okay. Kan du lige forklare mig det? Hvordan går den logik op, når du ikke er i finalen?
Det vil jeg godt høre. Måske du kunne overtale mig til tredje eller fjerde, men, ja, men anden, der keder jeg det. Der får du altså ikke lige mig overtalt der. Jo, så fordi jeg tror, du skal tage i seng. Ja. Så, tempo. Ej, den kan... Lad skal ikke redde. Det var så godt placeret der med en... jeg tror, det var en 90 degree flag. Oh, ja. Det var delayed, faktisk. Ja, ja. 90 degree delayed flag, hvis vi skal have det hele på. Nu har I jo fortalt mig, at I ikke er så varme til, hvad de forskellige mekanikker sidder, som er at hjælpe. Det er rigtigt, ja. God vinkel der for tempo. Det vil jeg godt lige se replayet på, fordi det ligner den spids vinkel. Er de helt spidse? Ja. Det kan man, det er lidt svært at se her. Okay, han har rimelig god plads, og ligger den også rimelig sikkert ned i midten af målet, men det lignede, den var mere spids, end den nok i virkeligheden var. Han er svælder. Kom back, hvad sker der der for lidt scary? Katastrofalt kickoff. Sikking. Kom back alligevel. Så kom Netto musen. Ej, nej, nej. Han kører altså helt i chatten. Netto-musen skandale. Jamen, prøv at høre. Det er lige før, at... Nej, det skal jeg ikke sige. Men altså, tempo. Hjælp lige en mand ud her. Hvad er tempo, han spiller da med controller, gør han ikke? Det tror jeg. Eller er det to KVM? Spiller vi ham med at gøre? Det er faktisk et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, tempo er controller, fordi jeg føler lidt, man ville vide det, hvis han ikke var. Eller er det bare mig? Ja, det tror jeg også lidt, du har ret i. Men jeg tror faktisk også, controller-overlay på et eller andet. Han er sådan en af dem, der spiller sådan halv controller, halv keyboard. Nå. Ej, stop. Det er det. En hånd på hver, eller hvad? Ja. Han er controller, for at vi har vidt i chatten. Ja, okay. Nu vil vi se her, lad os give. Måske er dribble her. Kan han få den over tempo nu? Tempo læser den faktisk meget godt her. Der kunne der godt være en åben målchance her. Den skal egentlig bare vinkles ind stille og roligt der tempo. Og lad os give, han kan på ingen måde nå hjem til den der. Så nu her, han er kommet tilbage tempo i kampen og har fået vendt det. Han var altså nede. I hvert fald 2-4 var han faktisk nede 1-4. Ikke helt sikker, men i hvert fald står den 5-4 til ham nu. Og rigtig fint spiller af tempo. Tempo prøver at være en guttermand her i chatten, og man kan give musen videre, uanset hvad. Well, altså det... Jeg vinder den, så må du jo selv bestemme, hvad du gør med den dag. Jeg ved ikke, hvor du sender den hen, efter du har modtaget den. Det styrer vi jo ikke. Nej. Heller ikke styre, hvor du... Ja, nu er det som om, at Laskiri, han har tabt pusten. Jeg ved ikke lige, hvad der sker det her, eller om tempo bare lod ham, eller hvad der lige foregår, det skal jeg ikke kunne sige. Det har du ret i, Bassen. Vi kan ikke styre, hvilken adresse han skriver. Men nej. Så skriver han noget andet, sådan en anden end sig, så skal vi have ham til at verify det, og så kan han ikke, og så går det helt ned. Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Hvis han vælger at skrive en anden adresse på, det må han jo selv bestemme. Vi sender. Hey, tempo får fart på igen. Vi sender det i hvert fald til den adresse, vi får modtager. Det må vi. What? Oh, fuck, det er lækkert, det der. Close, though. Der kunne jeg ikke se ideen før helt til sidst. Nej. Jeg troede faktisk, han havde mistet sit flip. Så jeg troede faktisk ikke, han kunne nå at lave den recovery, han havde. Men det kunne han godt. Men det er jo faktisk en stor del i 1v1 også. I hvert fald på et lidt højere niveau. At man sådan... prøver at få det til at sådan se lidt tjusket ud med bolden, fordi så ligner det, at man ikke har styr på den. Ja. Og så er der måske en, eller går modstanderen måske efter en 50, eller få den brugt som en, hvad skal man sige, en golf 10, ikke? Og så lige så snart, at modstanderen går mod bolden, og det ligner, at man ikke har styr på den, så får man lynhurtigt kontrollen igen, og får den flikket over. Helt klart. Det gør man faktisk. Jamen det er helt klart, det der med at være... sådan svær at læse, ikke? Det har helt klart noget at skulle have sagt i Ones. Næsten, altså, en del mere end i 3, måske endda. Ja, fuldstændig, helt klart. Fuldstændig. Helt klart. Det er også det der med, det er fuldstændig anden mindset, man skal have med sig i Ones. Det er det her, du er altså kun en mand på banen, så sådan noget som passes og backboard og sådan noget. Det er der, backboard er der stadig lidt af, men passes, det er der jo overhovedet ikke. Så det skal du ikke lægge op til. Og du har altså kun dig selv.
Så det er jo fuldstændig anderledes gameplay også, vi ser. Det går lidt langsommere, men der er mange flere mekaniske ting i det. Det synes jeg faktisk er meget spændende. Lige præcis. Men dermed, gutterne og gutinder, og hvad I ellers er derude, lampeskærme og så videre. Vi har fundet en vinder af en V1-turnering, og det blev netop Tempo! Hey, tillykke med det, Tempo. Tillykke til Tempo. Du får tilsendt sådan en lækker Razer Viper Ultimate Wireless Mouse. Så ja, det kan vi kan lige finde ud af alt det der med detaljer og sådan noget der. Det tager vi lige en gang efter streamen. Ja, personlig lampeskærm. Ja. Ja. Det tænker jeg nok. Okay. Okay, jamen... Ej, gik så nu, du så. Hvad du identificerer dig som, det må du bare helt styre. Men ja. Men ja, i hvert fald, kæmpe tillykke, Tempo, og kæmpe tillykke også til Laskivi med andenpladsen. Det var rigtig, rigtig godt spillet af begge to, og en fornøjelse virkelig at afholde sådan en VM-turnering her for jer. Det var sgu meget sjovt. Ja, det var, og det giver sådan lidt blod på tanden mere, ikke, når man ser nogle af de der helt dyre matchups der. Der bliver det virkelig... Der får man lyst til at afholde nogle flere, og lidt måske endda sådan prøve at slå lidt fast, hvem der faktisk er Danmarks bedste 1v1-spiller, for vi bliver ved med at sige det i HP, men jeg kan ikke se ham her i turneringen, så, ja, det kan så det kunne godt være sjovt på et tidspunkt at gøre. Også lidt ærgerligt, at sådan et som Trepla ikke er med. Han er altså også en hej til runs, men ja, du har fuldstændig ret. Noget, man burde gøre noget mere i, og ligesom få slået fast med 7-tommersøm, hvem er Danmarks bedste one-spiller?